Jakob, 1000 gange tillykke med at modtage den her hæderspris på vegne af hele familien jo i virkeligheden. Hvad betyder det for dig at modtage sådan en pris? Det er en kæmpe glæde og en stor ære, og føles utroligt godt, at andre har lagt mærke til, hvad vi har gjort. Det kan man godt nogle gange komme i tvivl om, så at andre synes, at det vi gør ikke er helt tosset, det er fantastisk. Ja, men det er vi rigtig mange, der synes, så tillykke med det. Det hele det begynder jo tilbage i 1940 med din farfar, Haldor Topsøe. Hvordan vil du beskrive den store udvikling, som firmaet har været igennem fra dengang til nu? Topsøe blev startet på en grundtanke om, at man kunne løse vigtige samfundsmæssige problemer ved at kombinere dyb forståelse for videnskab med kommercielle løsninger. Og det har vi over godt 8 årtier gjort på en række områder. Fødevareforsyning, luftforurening, sikre energi- og ressourceeffektive løsninger til energisektoren. Og det er sådan set stadigvæk grundtanken i dag. Den sidste 5-10 år, der har vi så satset fuldt ud på at få et nyt forretningsben frem inden for Power-to-X, som jo også adresserer et af klodens absolut største udfordringer, nemlig klimaforandringerne. Jeg får lyst til at spørge, hvordan det egentlig er lykkes jer at videreføre den her virksomhed gennem så mange generationer? Jamen, det kunne også nemt være gået galt. Jeg tror, det er nogenlunde almen kendt, at min farfar ikke ligefrem havde forberedt familien på at skulle være de fremtidige ejere. Det lå heller ikke oprindeligt i kortene, at det var det, der skulle ske. Men det skete, kan man sige, i 11. time, da han var godt op i 90'erne, at det kunne lade sig gøre, og han besluttede sig for det. Men det krævede jo, at vi i familien i anden og tredje generation, som jeg repræsenterer, at vi satte os ned og brugte utrolig lang tid på at finde ud af, hvad vil det sige at være en familie, der ejer en virksomhed sammen og kan drive det succesrigt. Hvad kan du sige om de styrker, der er ved at være en familiedrevet virksomhed? Jeg tror, det gælder for os som de fleste andre familieejede virksomheder. Det her, at vi kan tænke og agere langsigtet, det handler ikke om den næste kvartalsrapport. Det er en enorm styrke. Og så det, at vi jo kan træffe meget hurtige beslutninger. Vi har ikke tusindvis af aktionærer, men nogle ganske få, som er alignet omkring, hvad det er, vi vil opnå. Og derfor det at både kunne tænke langsigtet, men agere hurtigt, en kæmpe styrke. Og det er man vel også nødt til i dag, altså i år temaet konkurrencekraft, og for at kunne holde konkurrencekraften, er man vel i virkeligheden nødt til også hele tiden at kunne tænke nyt. Ja, man kan roligt sige, at vi lever i en foranderlig verden, der hver dag bringer nye udfordringer. Jeg tror, måden at sikre sig, at man bliver ved med at være relevant, det er også at skære noget af alt den her støj fra, og så holde fokus på, hvad det er, man selv har kontrol over, og eksekvere så godt man overhovedet kan på det. Selvfølgelig skal vi kigge på, hvad der sker ude omkring os, men man skal passe på, at man ikke lader sig hive rundt i alle mulige forskellige retninger. Hvad kan du bruge den her hæderspris til? Altså, udover at det gør mig utrolig glad, og min familie utrolig glad, og virksomheden utrolig glad, så tror jeg, det er noget med at huske på, når man har en af de her dage, der er udfordrende, og dem er der mange af for tiden, at der er andre derude, der tænker, at det vi gør, det er ikke helt tosset. Og nu sidder vi her i din farfars gamle kontor og optager. Hvad tror du, han ville have sagt? Jeg plejer at sige, at hvad min farfar ville tænke, det kan jeg ikke rigtig bruge til så meget. Jeg har enorm respekt for min farfar, en af de mest fantastiske mennesker, jeg har mødt i forhold til at drive forretning og værdier. Men vi lever altså i nutiden, og det er os, der skal sørge for at få tingene og få virksomheden til at fungere bedst muligt nutiden. Når det så er sagt, så tror jeg nok, han ville sidde deroppe og tænke, det var lige godt pokkers, det var ikke så ringe alligevel. Lige nu der sidder en hel sal fuld af mennesker hos PwC. Har du en lille hilsen til dem her til sidst? For det første så vil jeg sige, at jeg er utrolig ærgerlig over, at jeg ikke selv kan være her i aften. Det er ryggraden af dansk erhvervsliv, som har været med til den her proces. De familieejede virksomheder spiller en afgørende rolle for Danmark. Så tak til alle jer, der også er med til at drive Danmark fremad. Tusind tak, Jakob, fordi du ville give dig tid til det her, og tillykke. Det er mig, der siger tak.